Konrad er mit navn. Sygt pik. Er jeg ikke bare en faggot? Wow, yeah. New York er vendt tilbage. Fucking shit! Han er skræmt for burger. Gør noget slemt. Hurtigt! Shit, ideen var ellers fantastisk. Hvorfor virkelig ikke? Jeg tænkte, jeg slår mig i ansigtet. Helt sikkert. Yes! Hvad er det? Er det skæld? Nej, det er en krumme fra en kage. Det er jo en blå mand. Wow! Du er bare så kær. Jeg er lige så farlig som en mis. I skal ikke høre på ham. Fy, du skulle skamme dig. Jamen prøv nu lige at høre dig selv. Det her, det er dig. Sygt farlig som en mis. Og jeg kan ikke engang redde min kælling af en kæreste. Åh nej, den blå mand har ret. Du er en kælling. Min elskede. Tænker du fandt for sådan en bitch. Vi ved jo begge to godt, at du er mega gay. Den blå mand har et kæmpe crush på dig. Du bliver simpelthen bare så let distraheret. Hvad siger du? Jeg siger, du bliver meget let distraheret. Hey, jeg taler til dig, dit blå svin. Så fuck er der galt med dig? Hej. Du er virkelig noget helt særligt. Det var bare så lækker. Jeg mener, prøv nu lige at overveje, hvor højligt den var. Undskyld, hvad sagde du? Jeg hørte ikke efter. Sådan er det at være ultra sej. Prøv lige at se. Jeg har overtaget hele byen, og I er mine slaver. Ja, Slave nummer 1. Det har altså ikke lyst til at være din fucking slave. Det fangede jeg slet ikke. Skræmmende. Didi. Det er dig selv, din son. Der fik jeg dig. Hvad betyder Didi? Hey, Gusne. Kælling. Du er sådan en skø. du er en luder. Det er sgu da dig, der står nede på stranden og tager imod penge for sex. Penge for sex? Jeg gør det gratis. Konrad! Nå, det må du virkelig undskylde. Jeg håber ikke, jeg gør dig bange. Bange er jeg ej, for jeg har nemlig spist æg og bacon. Jeg tror ikke, at en simple brunch kan redde dig. Men æg og bacon er min livret. Og lige præcis derfor skal dine kugler kastreres. Men ikke så længe jeg er fyldt med æg og bacon. Fuck dit æg og bacon! Du skal aldeles ikke disse mit æg og bacon. Kan du ikke bare sige, at æg og bacon er lækker? Nope. Okay, jeg skal nok sige det. Æg og bacon er lækkert. Buah.